vil du gøre, hvis du kun havde en dag tilbage at leve i? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil hæve med penge på mit firmakonto. Løb ned og shop til en bil, jeg altid har tænkt på. Bilen er ny. Jo, bilen er ny og 24. Lag glasur på. I tommer. Jeg vil ringe til gamle venner og kærester. Fortæl mig, at de giver mig til den jeg er. Den jeg er. Altså, Det er den, jeg er. Hun har det skal man huske, det skal man det skal man og se mit sår. Hvem der skulle spise med hoved. Hun har en dyst, man kan huske